Hej og velkommen til vloggen. Jeg håber I vil nyde den. Som sagt, det er første gang, så bare hæng på. Ja, så er vi nået til skole. Og ja, det er cirka middagstid, og vi har jo projektuge. Så derfor har vi allerede fri. Og her er vores projekt, hvad vi har lavet indtil nu. Vi skal jo blive mundtlig samfundsfag. Så ja, det skal vi. Så i dag er det så onsdag. Og vi skal aflevere vores projekt på fredag. Og så skal vi faktisk også, vi skal fremlægge tirsdag. Så ja. Yeah. Kom med. Ja, sorry guys. Jeg ved ikke lige, hvad der gik hjemme i det her klip. Jeg skulle bare have min madpakke, og så orkede jeg ikke lige at spise den, så ja. Yeah. Ja, nu er jeg på vej hjem fra skole af, og jeg har faktisk tænkt mig måske, at når jeg kommer hjem, så jeg lige starte med en PlayStation op, og lige min computer, og sådan noget. Men jeg havde tænkt mig, at jeg ville faktisk sætte mig ned, og så ville jeg faktisk tegne mit måske kommende profilbillede. Så ja, lad os se, hvordan det går. Ja. Det kan godt være, at lyden skrætter lidt meget måske nu, men det er fordi, at jeg cykler på en meget lige vej, sådan, der er ingenting foran mig, og heller ikke rigtig bag mig, og den er mega lang, så der kan være meget, meget vind her. Men jo, jeg tror lige, at jeg ændrer planer nu, for jeg tror, at jeg vil tage i klub. Ja, jeg går i klub, ja, men jeg er så også en af de største i klubben, så... Fordi at det er jo, jeg skal jo snart på sommerferie, så efter sommerferie skal jeg jo på efterskole. Så jeg skal lige ned og sige farvel og sådan noget, så se! Ja, jeg sidder lige her og redigerer lidt. Jeg skal lave mig intro, som kommer til at være i starten af... Det er faktisk den intro, I så i starten. Så hej, det var så den vlog for i dag. Jeg håber I kunne lide den. Jeg er lige ved at... Jeg sidder lige og redigerer det sidste her. Ja. Så ja, det var faktisk bare det. Ja, det var lige... Jeg vil lige prøve det. Det kan være, at jeg bliver ved, som jeg nok gør, og der bliver nok også andet end vlogs. Så husk at subscribe og like videoen. Det vil være rigtig fedt, så vi ses.